Herhjemme siger statsminister Helle Thorning-Schmidt, at det er fuldstændig fortjent, at EU får denne her fornemme pris, fordi EU i statsministeren så... Lille pause. Vi tager den fra Tom igen. Ja. Flow, kom. Ned med omdrejtet. I gang. Da EU i dag fik tildelt Nobels fredspris, vagtet... En gang til. Du skal ikke holde de pauser. Ordene skal glide over hinanden. Kom igen, Johannes. Jeg kan godt. Tænk på Jesdorf. Mit navn er Mike Spang. Jeg er personal coach. Jeg coacher primært mediefolk. Jeg gør det herhjemme. Jeg har også gjort det i udlandet en del i det, jeg kalder Big Apple. Jeg har været i New York, coachet folk som Jon Stewart, David Letterman, Oprah, you name it. Jeg har selvfølgelig også haft fingrene i Tordenskjolds soldater herhjemme, og det er klart, det er en helt anden opgave, og der er visse begynderfejl, som jeg igen vil pointere, at de begynderfejl kan ikke tolerere, slet ikke på det her niveau. Og herhjemme stop, i Køge... Stop, Grønborg! Stop! For helvede, det er jo ikke nyheder på tegnsprog, vel? Du sidder og flagrer med de små fedtede fingre. Op igen, kom. Yep. Kamera 3. Hans måde at gå ind og arbejde med mig på er fuldkommen sublim. Jeg er blevet hævet op til et helt andet niveau. I udgangspunkt betragter jeg egentlig altid de her nyhedsværter, jeg arbejder med, som mine små børn. Eller som små legesyge kæledyr. Hold da kæft. Som jeg skal opdrage på, som jeg skal lære nogle fifs. Så vi kan få varen solgt til dansken. Der er kraftedeme en grund til, at du vinder alle de priser, Natasja. Tak, Mike. Kom, Peter, op ad baren. Kom. Ja, så meget om dansk politik, og nu videre med noget andet, Natasja. Jamen, på en eller anden måde tror jeg, han har sådan lidt absolut gehør på mennesker. Altså, han ser igennem en. Mike fik jo ret meget omtale, også dårlig omtale, også kritik i 80'erne på grund af hans arbejdsmetoder. Men jeg tror, han er blevet meget mere bevidst om det nu. I have to believe in your souls! Ja. Da EU i dag fik tildelt Nobels fredspris, var det stor opstændelse, fordi kritikere... Straight long flow! Nej, du mister mig! Det sker tit ovenpå et intens kursus, at folk kommer op og spørger mig, hvad fanden var det lige, du gjorde ved mig? Hvad var det for en åbenbaring, du gav mig? Hvad er det for en kilde, vi drikker af? Hey, kunne du ikke give mig lidt af dit sommerfuglestøv? Fortæl mig hemmelighederne. Hvor er magien? Regeringen foreslår, at lærerne underviser 18 timer i gennemsnit om ugen. Godt eksempel. Per Christiansen, ikonisk studievært, kommer op til mig en dag. Han siger, Mike, jeg kørte op i et hjørne. Giv mig et godt råd. Hvordan lægger jeg op til sporten? Og der giver jeg ham dobbelthånd. Og sporten begynder, Dennis, med et noget specielt afbud. Og så tilbage til fodboldkampen. Og så Brøndby igen. Ja. Et andet eksempel. De ved deres Nubian Princess kom op til mig. Når jeg bliver filmet i fuld figur, så har jeg et problem, Mike. Jeg aner ikke, hvad jeg skal gøre med mine ben, med mine fødder. Der giver jeg hende et pointing foot. Visse byer i både Italien og Frankrig bliver berørt, men det er... Hun har brugt den lige siden. Primært Grækenland, Portugal og Spanien. Alt det her virker så simpelt på dem, der har prøvet det på egen krop. De kommer efterfølgende tit over til mig og siger, hold kæft, er det så simpelt? Mike, for fanden, du har givet ham sådan en åbenbaring. Det er jo så simpelt. Hvad laver fingrene? Jeg ved det ikke, jeg ved ikke, hvad det er. Nej, du ved ikke, hvad... De vil gerne lege. Ja, de vil. Hvad fanden er det? Nej. Det er på ingen måde simpelt. Det er, som jeg plejer at sige til dem. Real progress lies in the details of the ones who's overlooking the procedure. Hvad betyder det? Michael Monet sig selv uenig i dommen, og han siger til citat... Ah! Pis! Ah!